Mara selvfølgelig Bo. Men så er vi godt samlet. Altså, Her har vi Jannik. Kameramand 1 og 2, mand. Goddag. Japan. Japanese 1 og 2. Altså, har I noget til for jer? Ja, jeg vil brække mig. Ej, det var da lækkert, hva'? Har du nogen her at brække mig i munden? Så er fordi de brækker mig i munden på mig. Du kan lege 2 girls og en kop. Nå! Drenge! Altså, nu er det snart slut. Albaneren. Skal vi ud og fyre? Albaneren er glad. Ja, rester max. Vi kan lige have et brød. Selvmordspiloten. Kom på nu. Vi tæller ned fra 3. Så brøler alle mand alt, hvad de kan. Ja. 3, 2, 1. Wow! Der er godt øko, mand. Er du sindssyg?